takle folk på vejen. Godt her, hvad? Det var en krydsning. Jeg kan høre, Danmark bliver nævnt. Hvad? Jeg kan høre, Danmark bliver nævnt. Og I vil også komme højdemeter længere op, dem dernede, hva'? Og det er der en god fæstning her. Det er den der, vi skal ned igennem. Pikgade. Jamen det er den der, det er Pikgade dernede. Og det er jo det, vi kan se, hvor der er forhåbentlig ikke var Så den er nok stejl. Altså de der vinduer der, fordi det er der. Shit, det er også en dejlig tale. Den er cute, den er, hvor der lige er sådan en lille indhæg der. Det er cute. Der er virkelig nogle af de her teater, var også det der bag ved det der. Det er vildt. Jeg tænker at være taglægger på det. Det er rådhuset, det der med tårn der. Det er den der kors, der går i toppen. Så det er ikke til, der er en helt allerøverste, det er en kår, mand. Nej, det kan jeg ikke se. Jo, det kan, eller... Altså oven på grundskole. Ja,